Et Hercules C-130 transportfly står klar til at lette fra flyvestation Aalborg. Flyvåbnet er alarmeret til en skibsulykke i det øde Østgrønland. Udfordringerne er til at få øje på. Store afstande, koldt klima, masser af risiko med åbning af farvandet. I en hangar tæt på ventepladsen gør eskadrille 690 denne container klar til flyveturen. Vi kan faktisk håndtere op til 12 patienter i sådan en modul. Når vi skal have intensive patienter med, så reducerer vi antallet lidt, for så skal vi have noget mere arbejdsplads omkring hver patient. Men sådan et modul, jamen det har vi ganske, ganske hurtigt ind i flyveren. Det bliver kørt over på en K-loader, og så ind i flyveren, der bliver sat et enkelt strømstik i, og så er vi sådan set klar til at flyve. Vi har en liste over deres skader. Okay. De har skader, hvordan vi har behandlet. De forbrændte eller underafkølede passagerer bliver i første omgang bragt ind til Ellerø til en første behandling. Og så går jeg op til tvindorderen. Der venter ind på jer, og I skal afsted nu. Derefter bliver de fløjet videre til forsvarets vagt i Mestersvig, enten i helikopter eller, som her, i en lille tvindordermaskine. Mestersvig er en nødlandingsplads, men for Hercules-flyet med ærevækkens container i, så spiller det ingen rolle. Hercules kan klare både grus og korte baner. Vi har nogle flyvemaskiner, som kan lande alle de steder, hvor man i princippet har lidt flat jord at gøre med. Og vi har nogle læger, som er rigtig, rigtig dygtige. Først i sin højre side, og der kommer blod, og han der er ikke luft i lungen. Det er fint. Der er to kraftige udfordringer omkring klimaet. Det er koldt, og det belaster jo ikke kun os som medarbejdere. Det belaster i særdeleshed også patienterne. Og der laver vi samarbejde med civile kapaciteter, eksempelvis fra Aalborg Universitetshospital, deres hypotermihold, til hvis patienterne skulle være underkølet. Den anden store udfordring er de lange afstande, som patienterne skal evakueres på. Eksempelvis Nordgrønland, der havde vi evakueringsafstanden, der gik helt op til 4 timer i fly, delt i to afdelinger. Først et helikopter, en helikopterdel på 40 minutter, og så 2,5 til 3 timers flyvning med Herculesen bagefter. Så logistik og afstande er en stor del, og klima en anden del. SAR-X 2012 var heldigvis kun en øvelse, der skulle teste, om eskadrille 690 er klar, hvis ulykken skulle ramme det uvejsomme Østgrønland. Sidste år, under libyernes kamp mod Gaddafi, var der dog brug for det danske fly og ærevakken for alvor. Udenrigsministeriet havde et ønske om at støtte Libyen ved at hente 50 sårede civile libyer til Danmark til videre behandling. Og det forestod vi så med Herculesen, hvor vi i løbet af 3 flyvninger hentede de her patienter hjem til Danmark.